Ja. Længere. Der, stop. 207. 208. 3. Stop for at lukke om. Du virker det. Der er borger med tid til fisk. Nu kan du gøre det her, ja. Når man så lige har lidt tid, inden man skal i skole efter morgentræning, så kan man så vælge at bruge tiden til noget forskelligt. Karina, hun sidder og spilder tiden med nogle bøger og lidt. Lasse derimod, han sidder og tester sin reaktionsevne. Noget som er meget Ja.